Bestiller de herrer i grønten der. Vi hviler, vi hviler. Vi ligger og hviler, hviler. Men hvad så med bilen? Hviler den også? Det er med kræk. Den vender sig søn og pust. Søn og pust. Op til et træ, ja op til et træ. Den er så bedrøvet, og så træt og søvet. Husk, for den har løbet. Her til fra København, og den flyver, den viser med ni. Tak, så er det godt. De må gå med på stationen. De her er anholdt i lovens navn. Kom så, op med den. Her, her, her. At han bliver tørstig, når vejen er stiger. Vi var som fire små turbedur. Jeg var så glad for den lille tur. Men nu er jeg kun så bedrøvet. Hvad siger min kone til det ikke? Og mine børn, vi har tre. At deres far, dette her, har forøget. Når de nu ser mig og vil besked, så tag og hand det frem, ja, de vil. Da mig kommer bort herfra. Tak, det er godt. De må gå med på stationen. Jeg skal ringe efter politilægen. Giv mig Eva 67. Ja, Eva 67. Ja, det er Eva 67. Hallo. Taler jeg med Dr. Pless? Tak jo. Det er overbetjent. Hvad? P. No. Mortensen. Jamel. Deres komme her behøves. Og hvad? Der er fire fulde møg nok i. Jamel. God aften. God aften, herr doktor. Lad os op få fat i de fire fyre. Ja, nu skal de komme frem. Her de herrer ser en tavle, og på tavlen skriver jeg et tal. Hvad det er for et tal, de mig nu fortælle skal. Og jeg, herr doktor. Nej, de først. Det er da så let som at lyve, at se at der står 25. Nu vrøvler du, Hansen, der står 19. Kan du ikke se det 8-tal i midten? Åh, herre Bibas, I læser på tværs. Det står jo til i 75. Hvad der står, lad mig se, det er let. Luk kun øjnene op eller gæt. Jeg glor. Jo, der står jo med snirkler og sving, og med kvidt, vent nu lidt, ingenting. Tak, det er godt. Herover betjent, vær god at notere. Den er gal både der og der og der og der. Så de ikke er i stor tabte mine nøgler. Nej, herr doktor. Og tak til dem. Der. Nu kommer det værste, min kval, min bonde, for nu må jeg prøve de herres ånde.
Kom så her med dem strækte i hovedet frem, og så ånder vi ud nu. Den er tydelig nok, jeg var jo klok, men de må have fået mere, men hvad for noget skal vi prøve igen nu? Himmel stod med bi, der var radio med. Som piger tykke stråler, af bestemmelige kryd og dos. Intet menneskes helbred tåler, og det sløber min fornuft. Jeg bliver dårlig, men må jo til igen kom for sidste gang, så nu! Heroverbetjent vil jeg gå og notere, de her indeholder mindst 15 liter mere. Kom med deres køer, kort. Det er kun, vi sker nu. Læg det her på skranken.